Fodbold er medicin, fodbold er for alle, og fodbold er for livet. Det er nogle af de slogans, vi bruger i den internationale platform Football is Medicine, som jeg tog initiativ til i 2018. Og i den her video, der vil jeg kort forklare en meget central model, som er skabt gennem mere end 15 års forskning af i alt 300 internationale forskere. Den model hedder Football is Medicine. Første gang modellen blev introduceret var i British Journal of Sports Medicine i 2018, hvor vi fyndigt proklamerede Football is Medicine, it's time for patients to play. Og her har I modellen i stort format, hvor man i den midterste sektion kan se, at vi har gjort os umage med at beskrive motionsfodbold som træningsform, som altså både inkluderer udholdenhedstræning, højintens intervaltræning kaldet HIIT-træning og styrketræning. Det gør det til en bredspektret træningsform, som både har optimale effekter på metabolsk fitness, hjerte-kredsløbsfitness og muskel-skelet-fitness. Når vi måler under træningssessionen, uanset om det er en 30 eller 50 eller 80-årig, så kan vi konstatere, at pulsen den er høj, så vi aerob har både moderat og højintensitetstræning. Vi kan se, at der er elementer af anaerob træning, og der er masser af impact på muskler og knogler gennem aktiviteten. Det betyder, at fodbold samlet set for utrænet og for trænet er en meget effektiv forebyggelse af hjertekarsygdomme. Det er en meget effektiv forebyggelse af type 2 sukkersyge og en meget effektiv forebyggelse af fald og knoglebrud. Samlet set viser vores forskning, at fodbold for deltagere gennem hele livet er god forebyggelse, men også god behandling og rehabilitering. Og så er der det meget interessante ved det at være patient, som bliver bedt om at gå til fodbold for at behandle sygdommen. Fordi man kan få så meget mere ud af at gå til fodbold, end man kan ved at få pillemedicinering. Fordi vores forskning viser også, at fodbold det er sjovt, og det er socialt, at det har nogle fællesskabsrelaterede elementer, at man bliver opslugt af træningen, at man morer sig under træning, og at man hygger sig under træning. Og det har vores idrætspsykologer betegnet som en meget interessant måde at skabe indre motivation på. Det her med at både være glad for at spille, blive revet med, når man spiller, men også være begejstret over, at man lykkes med den mestring, der kommer ud af at øve sig på noget, og spille fodbold på en måde, hvor at man spiller i små grupper, så det er meget let at lykkes med de tekniske aktiviteter, man laver. Og så har vores idrætssociologer i den store forskningsgruppe konstateret, at når man møder op til fysisk aktivitet eller idræt, så kommer man med sine jeg-historier, og det er ret let i en holdsport som fodbold at udvikle vi-historier, og det er noget, der er meget stærkere, når vi snakker om at fastholde aktiviteten. Så det, man kan se i siden, det er, at når vi rekrutterer deltagere, så handler det meget om at slå på, at det har store sundhedsmæssige effekter, men når det handler om at fastholde deltagerne i fysisk aktivitet, så handler det meget mere om, at det er sjovt og det er socialt. Det er det, der fastholder. Og derfor så er de elementer, jeg beskrev før, nemlig at vi oparbejder vi-historier på et hold, og at man er indre motiveret. Det er det, som gør, at man kan ændre sin livsstil frem mod en sund og aktiv livsstil. Og så kan man sige, at alle de fysiske effekter, det at man kommer i bedre form, og det at man bliver sundere, ja, det faktisk er en slags positiv bivirkning ved træningen. Og så er vi ved at være der, hvor hele modellen den indrammer, at motionsfodbold er bredspektret fysisk træning. Det er 3 træningsformer på én gang, som gør det til en meget effektiv måde at styrke kroppen på helt bredt, både metabolsk fitness, hjerte-kredsløbsfitness og muskel-skelet-fitness. Det gør det til en meget bredspektret og effektiv forebyggelse, behandling og rehabilitering af livsstilssygdomme. Og så giver det altså et ekstra element, en anden måde at møde forebyggelse og behandling på, fordi det rent faktisk kan være sjovt og socialt at være patient. Så derfor så vil jeg godt have lov at gentage, fodbold er medicin, fodbold er for alle,
og fodbold er for livet.